prøvede at lave nogle kontraangreb på den sidste omgang, men Richard var utrolig stærk der. No, gotta be on. Ja. Hvad sker der? Jeg sætter mig. Jeg sidder perfekt i spurten sådan set. Ej, hvor er jeg bitter. For helvede. Jeg ved, det er en stor præstation, det jeg har lavet, men det er bitter, at ikke vinde.